Hansen. Yes, den der aftale, vi havde med hundelivet der. Hvad blev det til? Ja, hvor var det? Var det ikke... Det var den, vi havde oppe i Nødbæk, var det ikke? Ja. Ja, det var det oppe. Yes, men kan man ikke skrive 2 nuller til på, så skal forhandle om det, ikke? Jeg skal have noget af vores penge. De der rapporter, de koster ikke en skid. Hvis du lige sætter 2 nuller på, så ordner vi den. Ja, nu Ja, men så sidder jeg lige her, så sidder jeg på computeren herinde og lige taster det noget af for dig, så tager vi den derfra. Ja, det nytter jo heller ikke noget, at det hele tiden skal være, på den der måde. Altså det skal det sgu ikke. Vi skal sgu noget for pengene. Så hvis jeg lige prøver at gå ind på den her, og lige ser, hvor den var, hvor var den? Var det den til 7? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, det var den til 7, men... Er det til 6-9? Var det 6? Nej, det var sgu ikke 6. Ej, det var 11. Ja, det var den på 11 maj. Ja, nu kan jeg... 11 kontant. Med de 2 nuller, vi lige fik. Kan de se, om jeg har noget at skrive med her? Ja, der er det. Lige længere på, ja. Det er godt. Ja, yes. Ja. Det var 11'erne, ikke? Ja. Yes. Det siger vi, yes. Ja, vi snakkes, du. Ja, det er godt. Ja, hej. Det skal vi nok få solgt.